Vi har bedt Nikkes farmor om at fortælle om Nikke og hvordan Nikke er blevet så kendt. Ja, inden hun flyttede til USA, så boede hun lige lidt længere ned ad vejen. Hun startede midt på, og så kom hun op i penthousen, og det gik jo rigtig fint. Men så gik det ned ad bark faktisk, og det endte med, at hun røg helt ned under jorden. Hvorfor er hun egentlig blevet så kendt? Ja, det er det her fotodrawing. Hun startede med at male zebraer og flamingoer, og så begyndte hun at fotografere, og så malede hun på sine fotografier. Vi har haft en reporter over there for at høre, hvor kendt hun egentlig er. Vi startede i New York. Ej, hvad er det? Hold da op. Den er sej, hva'? Hvor meget koster den overhovedet? Det er nogle palmer her. Do you know Nikki? Yeah, she's really cute and very hot. Okay, thank you very much. Have a nice evening, girls. Bye bye. Hi, do you know Nikki, by the way, from Denmark? Yeah, I know Nikki. She has a nice butt. Yeah, thank you, sir. Bye bye. Hi, Jack. Do you know Nikki from Brøndshøj in Denmark? Yes, I know her, yes. She's magnificent. She has a nice booty. Thank you, Jack. Have a nice day, Jack. Bye bye. Hi, Willie. Do you know Nikki from Brøndshøj in Denmark? Oh, Nika. Yes, I do know her from Denmark. Great. Yeah, good. What a great body and what a nice ass. Thank you, William. Have a nice day. Bye bye. Trust me, there's nothing open. Vi er på Venice Beach her. Hi there. Do you know Nikki from Denmark, Brøndshøj? Oh yeah, what a bomb chick. I know her, she's that blonde. Yeah, that's right. With a nice butt. Yeah, you're right. Excellent, Hi. excellent. Nice to know you. Have a nice day, mister. Bye. Ja, så har hun jo altid været god til at tale højt og koncentrere opmærksomhed i et mindre selskab. Hey, lige. Alva, hun er kilde. Vil du se? Vil du se, Alva, hun er kilde? Hvad? Kilde. Ej, er det her den, vi skal sove i? Ja. Emma, prøv at komme og se den, vi skal sove i. Den er rigtig sjov. Ja, se, det er derinde. Kom med tvillingerne. Det er rigtig sjovt. Det er der, hvor vi skal sove. Ja, så baby. Jeg skal bare lave tag også, ikke? Skal jeg lave... Ja. Men der skal mange vinduer i. Jeg kan se, der ikke er så mange vinduer. Nej, bare... Ved du hvad? Nej. Bare fordi den er meget lille. Jeg tror ikke rigtig, vi kan sove. Bare roligt. Hvis vi skal lægge Bare... den vej, så kan vi ikke. Jo. Hvis vi skal lægge den vej. Ja, bare roligt. Jeg har gennemtænkt det. Jeg lægger nogle puder her, så jeg kan lægge den her vej alle sammen. Ja. Men kom her og film herinde. Okay. Jeg vil da lige låne det lille hus. Sikke fint toilet. Ej, sikke et fint håndklæde. Vi deler, vi vælger. Perfekt til formålet. Lømler påstår, hun har danset sig vejen op. Er det rigtigt? Ja, hun har jo gået til hopning, og hun har faktisk også altid været god til dans. Men jeg må mene, det må være det her fotodrawing, der har hjulpet hende. Nej, det kan man ikke. Hvordan klarer hun egentlig det vilde fester, når hun er en af de eneste, der ikke drikker alkohol? Ja, du ved, hun er jo en køn pige, og så taler hun jo allerede højt og sådan, du ved.
Nå. Hvad fordi nu skal vi lege, at Mikkel er faren, og han skulle køre. Nå ja. Er det altid faren, der kører, Nicoline? Er det altid faren, der kører? Nej, nogle gange er jeg skolen, det er mig. Nå. Okay, vi styrer ned, ikke lige, baby? Skynd dig, baby. Skynd dig, baby. Du skal altså køre, Mikkel. Er der ikke langt at falde, når man er så højt oppe? Jo, men hvis man ikke prøver at hoppe, selvom der er langt ned, så letter man jo aldrig.